Vi har altså begået en klassisk Emil og Katrine, så at sige. Klokken er alt for meget, den er snart 11. Og hvis vi skulle have nået vores færge, der gik til Kolibe, så skulle vi have været afsted herfra omkring klokken 6. Så det er lidt dumt. Men vores nye plan er så, at vi tager til Aonang i stedet for, som er et sted, der ligger godt på vejen dernede mod. Og så tager vi så til Kolibe i morgen. Men vi kommer væk herfra i dag, og det er jeg super glad for. Jeg er bindet på ret længe efter den. Vi har heldigvis ikke mistet nogen penge på det her, at vi først kommer til Kolibe i morgen. Men det er lidt ærgerligt, vi gerne have været ved Kolibe i dag. Men sådan er det, desværre. Men det har igen regnet hele natten, og der er sindssygt meget regn i gaderen. Så det bliver lidt spændende at skære fra. Håber det er muligt. Jeg ved det ikke rigtigt. Prøv at se flodet dernede. Det er sindssygt. Der går en vej herover, hvor floden er ved at være godt op over vejen. Så fandt vi altså heldigvis en taxa. Vi har kommet til at betale sindssygt overpris for det. Vi har givet 900 baht for en taxa. Det er næsten 200 kroner. Og det er rigtig mange penge hernede. Men det gør åbenbart bare priserne, fordi at der er så dårligt vejr som her. Og vandet det står bare langt op mange steder. Så. Men sådan er det. Vi kommer videre i dag. Til Nathan Pier. Her sker der altså ikke helt stort, men vi skal lige hurtigt snart videre igen. Vi skal ind til Suratrani, og så er der en bus derfra, der tager os videre til Krabi. Aonang Krabi. Hvor vi skal overnat, for så vi kan komme videre til Kolibe i morgen. Vi glæder os altså efterhånden meget til at komme væk her fra Koh Samui. Det har været en regnfuld dag, vi har haft. Men forhåbentlig er der bedre vejr på den anden kyst. Der skulle i hvert fald være højsæson nu, så satte vi lidt på. Okay. OK bus, vi skal med. Den er ikke skidegod, men den er OK. Bussen, som vi skulle med her til Aonang, den er måske gået i stykker. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Det er ikke rigtig giver os noget svar på det, men vi venter lige her indtil da. Der er olie, der ligger her under bussen. Det er højst sandsynligt det, der gør det. Så fandt vi endelig en bus, der virkede. Dejligt. Den anden bus her, den gik altså også lige i stykker. Så nu er den hentet i en bil her. Hvor at, vi skal køres ud til en ny bus, åbenbart. Det er lidt fjerst her efterhånden. Så fik vi prøvet vores første first class travel. Kan vi skrive den på listen også. Vi kom lige ud til en busstation her, hvor vi lige skal vente, og så kommer vores bus lige om en halv times tid, så vi kan lige få vores morgenmad her klokken 5 og næste med nu. Så fandt vi bussen. Forhåbentlig den holder. Og i mellemtiden er der altså klaret fuldstændig op. Der er helt blå himmel her. Sindssygt lækkert. Det har vi virkelig ventet på efterhånden. Velkommen til Krabi her. Vi har altså lige for en kort stund skiftet helt ud med fastlandslivet. Vi skal godt nok allerede videre i morgen. Vi har allerede givet billetter også til det. Så det er bare lige kortvejs. Vi har lige fundet et hotel, som vi skal bruge på herinde i Krabi. Vi har købt det hele, så alt det er faktisk krabbet klar til. Så vi skal bare hen og så sove. Klokken er ved at være ret mange af, og så vil vi hente i morgen meget tidligt på vores hotel, hvor vi skal videre. Det er altså ikke mange spisemuligheder, der er her i Krabi by her klokken snart 12 om aftenen. Men en sikker vinder, der ligger alle steder. 7-Eleven! Yay! Man kan altså få de her toast herinde på 7-Eleven, hvor man køber sådan toast, og så varmer de det, og det hele heroppe. Det er simpelthen smart. Og så koster den 27 baht. Det er... lige omkring 6 kroner. De smager sindssygt godt. Det gang, jeg skal veje mig i lang tid.
Gå nu op. Ja, så. Du er bare skin og ben. Ja, men jeg er godt. Godmorgen, venner. Vi var altså lige ved at lave den samme klassiske fejl igen, men vi nåede det heldigvis. Og vi er kommet i vores bane her. Det gik godt nok lidt hurtigt, der gik de sidste 10 minutter, før vi stod op til at blive ændret, så det gik meget hurtigt, men vi nåede det. Først der skal vi altså have kørt os til Trang. Ikke fordi jeg har den specielt store trang til at skal der til, men det er nu engang det, vi skal. Og så skal vi fra Trang os ud til en lille by, der hedder Pakbarra, sådan en lille havneby, hvor vores verden sejler fra. Så 2 timer mere færge til Bolivia, så det er ikke en vanvittig lang tur, det er 6 timer i alt, så det skal nok gå. Han er i trækken, at man har altså fået noget mere vand, end vi har i på Somø. Der er bare fuldstændig oversvømmet her. Alle steder. Sådan er det. Der er godt vejr nu. Vi er et hurtigt pitstop her i trækken. Men der er altså fuldstændig blå himmel hernede sydpå. Virkelig dejligt. Det har vi trængt til. Så kommer vi til Pakbarra, her hvor vores færgen sejler fra lige om snart. Så vi skal lige... Det var simpelthen, vi kan finde vores check-in. Vi har fået sådan nogle fine kort her. Så skal vi simpelthen tjekke ind på båden. Så man må ikke det her eller andet sted. Har også i den her retning, så det sætter sig på. Der er virkelig, virkelig dejlig varmt her. Og solen den skinner altså. Der er en fuldstændig skyfri himmel. Det er jo nok noget helt andet på Koh Samui. You have to pay? Thank you. Thank you. Man skal altså være opmærksom på, når man skal se Bolivia, man skal betale for alt, hvad man laver her nærmest. Først, da vi bestilte vores billetter her ud til Bolivia, der blev vi lovet, at alt var med i prisen, alt var betalt for os. Og da vi kommer hen og skal have vekslet vores billetter til en bådbillet, der får vi så videre, at vi skal betale 50 baht per person for at komme fra vores speedbåde og med en longtailbåde ind på stranden. Okay, fair nok, så det gør vi så. Nu skal vi så betale 20 baht og bruge deres færgehavn her oven i købet. Det er åndssvagt. Hvis man skal til Kolibet, så skal man være opmærksom på, at man skal betale en masse ekstra penge. Skal vi på stranden i dag? Skal vi på stranden i dag? Det her vand her, det er altså fuldstændig blot. Ej, hvor ser det lækkert ud. Umiddelbart lever Kolibe altså virkelig op til forventningerne. Det ser ud til, at det er et virkelig, virkelig fedt sted, det her. Nu skal vi simpelthen betale igen for at komme ind på øen, fordi det til sydenland er en nationalpark. Det mest syre del er at prøve at se de priser her. Hvis man er udlænding, så koster det 200 baht. Hvis man er thai, så koster det 40 baht. Det er helt hul i hovedet. Så kom vi til Kolibe, og vi fandt et lille fint bungalow her. Det ligger sindssygt tæt på stranden. Stranden det ligger lige 20 meter den her vej. Ingen gang. Og jeg kan lige hurtigt vise jer rundt. Det er lidt primitivt, men det er fint. Og hende er hun fuld med i købet. Med fin mygge ned rundt om sengen. Det er derfor, det var så dyrt. Og så et bad herude. Det er super fint. Det er super fint. Men vi har godt nok kun bestilt det for i nat, og så muligvis så finder vi det andet til i morgen. Det er lidt over vores budget. Det ligger rigtig tæt på stranden, og derfor så er priserne altså også noget højere. Kolibe har det altså klart det varmeste sted, som vi har været her, mens vi har været i Thailand til videre. Det er fuldstændig vanvittigt. Sveden det havler bare ned af en, selvom man ikke rigtig laver noget. Men jeg har skudt på dig en 35 grader eller noget i stil. Og så... Ja, der er altså bare ikke en sky på himlen. Det er virkelig godt nok lækkert. Vores bungalow, den ligger altså her. Og stranden, den er lige her.
Meget tættere på stranden kan man vist ikke bo. I tilfælde af, at det skulle begynde at regne. Det var ikke helt blå himmel, men hvorfor ikke? Altid har en paraply på sig. Liv set så fin sand her før. Det er nærmest støv. Vi har lige fundet et gratis map her over Kulibe. Det ser ud som om hele, næsten hele øen er dækket af strand. Heroppe der er et sted, der hedder Sunset Beach. Det kunne være, vi skulle op og se solnedgangen. Det kunne være rigtig sjovt. Og så ligger Sunrise Beach så på den modsatte side. Det giver meget god mening. Men stranden næsten hele vejen rundt om øen. Der sker faktisk overraskende meget her på Kulibe. Der er sådan en walking street på en kilometer, hvor der bare er sindssygt mange butikker og caféer og bar og restauranter og alt muligt. Vi havde regnet med, at det var lidt mere stille og roligt, men faktisk så er der rigtig meget gang i øen, og det er et mega fedt sted, virkelig. Det er godt nok stadigvæk meget, meget ned på jorden, og meget stille og roligt og meget laid back, selvom at der er mange turister, men stemningen her, den er bare virkelig perfekt. Den passer mig rigtig godt, sådan helt nede på jorden og en dag i gangen, og skal bare ud og se solnedgangen, ligge på stranden og hygge sig. Det er virkelig fedt. Planen nu her er altså, at vi lige vil ned på stranden og lige bade lidt, spille lidt frisbee, drikke en kold øl og se solnedgangen, og så skal vi måske ud i aften, se hvad der sker. Der er en masse bar og en masse restauranter og diskoteker og alt muligt heroppe, så... Ja? Jeg tror godt, vi kan se solnedgangen. Det satser vi på.